Og så er der også fuldstændig kampklart inde i Silkeborg IF's omklædningsrum. Mads, ja, som vært, så det vel ikke under kampen, du har mest travlt? Jeg slapper primært af. Jeg drikker noget vand og kaffe, og så spiser jeg noget slik. Nu sagde Kenneth Emil, at det skulle væk, fordi I skulle komme herind, så han ville ikke have det til at syne, at vi bare står og laver ingenting. Vi er klar til derby her i Silkeborg. Ja, så er vi kommet til Silkeborg. Om cirka 3 timer, der er der midtjysk derby. FC Midtjylland kommer på besøg, så hvilken bedre anledning til at lave et kig bag kulisserne på Jysk Park. Velkommen til. Nå, men så er journalist her på Jysk Park, så er det dejligt nemt. Så skal man bare bevæge sig lige 4-5 meter hen, så er pressepladserne her i ly for vejr og vind, og med et ganske glimrende udsyn ud over banen. Det er faktisk nogle dejligt bløde sæder, som udskifter og trænere de sidder på. Med lidt over 2 timer til kampstart, så er de 2 trupper ikke kommet endnu, og derfor så har vi fået lov til at lige komme et lille kig ind i omklædningsrummene. Ja, herinde i udholdets FC Midtjyllands omklædningsrum, der er holdlederne allerede i fuld gang med at gøre klar med overtrækstrøjer, med spillertrøjer. Der er udstyr for fysioterapeuterne, der er gels, der er kiks, solvand, vand, alt det, som FC Midtjyllands spillere de nu har brug for. Så er der også fuldstændig kampklart inde i Silkeborg IF's omklædningsrum, og jeg fornærmer vist ikke nogen ved at sige, at det er en lille opgradering ud over gæsternes omklædningsrum. Der er både tv, der er køleskab. Så er det jo også fremragende badefaciliteter i Silkeborg, hvor gæsterne de har en container at bade i. Så har Silkeborg altså både et, hvad skal man sige, vildmarksbad og et pænt stort bassin her, hvor der altså også er plads til en del spiller i, så fine faciliteter. I går fik jeg jo hold og kan begynde at pakke tøjet og så videre til til dem, jeg nu ved, der skal være med. Og så sådan en dag her, så møder vi ind 3,5 time før, og så begynder vi at få tøjet på plads og hænge det op i omklædningsrummet. Og så begynder vi at gøre klar til det, vi skal gøre til modstander med håndklæder og frugt og vand og kaffe og de ting, de nu får, og lige så til os selv, og så får ligesom gjort stille og roligt klar. Og så begynder spillerne at komme her 1,5 time før. Ja, nu her en time og et kvarter før kampstart, så er FC Midtjyllands bus så ankommet. Til sådan en kamp som den i dag, der er der ca. 130 frivillige. Der er en masse, der står og holder styr på indgangene. Security mennesker. Der er en 8-10 personer i hver eneste bod. Så ja, det vrimler med frivillige til sådan en kamp her. Det er jo ligesom dem, der får hjulene til at køre rundt. Uden dem vil det være meget, meget svært at afvikle Superliga-kampe. Men det skal der også til, for at fansen lige får en, tager den her, en god oplevelse. Det her granulat her, det er jo de her små, er det gummi? Ja, det vi har nede i banen, ikke? Det er ren rågummi. Altså det vil sige, herinde der er det ikke bildæk, som er genbrugt, hvor man tit ser på andre kunstbaner, ikke? Hvor det er sort og større. Det er ren rågummi, så det er kun farvet grønt. Og så er der selvfølgelig plastikstråene, og så nedenunder granulaten, der ligger der sand, som er med til at holde stråen oprejst og lægge noget vægt, sådan så banen den bliver liggende, hvor den nu er lagt. Ellers så ligger den løst, ikke? Man kan jo faktisk gør sådan der og løfte i det.
Jens Ole Sørensen, du er jo radiokommentator på DR Sporten. Vi besøgte også oppe i boksen, da vi lavede tur på Randers FC's Kefeus Park. Ja. Der er en lidt over en time til kampstart. Hvorfor står du hernede på sidelinjen? Mest af alt for at hænge lidt ud og håbe, der falder et guldkorn af, at man render ind i en træner, får en startopstilling, måske et lille tip, et par ord på en ny mand i startopstilling. Så det er egentlig sådan, hvad vi ville kunne kalde den sidste research, inden at det går løs. Fordi når vi rammer sådan en time før, så er der ikke rigtig noget at komme efter. Så kan jeg godt sætte mig op og hænge en times tid. Og som man nok kan se, så er det Kent Nielsen. Her tre kvarter inden kampstart, der skal han altid op lige og give et oplæg for sponsorerne her i loungen, hvor han lige fortæller trupstatus, hvem der starter på banen og andre små ting, sådan at sponsorerne de lige bliver forkælet ekstra meget. God aften, eftermiddag. Hvor er det godt at se, der er fest heroppe. Kent Madsen, jeg har lige fået lov til at shanghaje dig heroppe i loungen. Du er direktør i Silkeborg på en kampdag. Hvor meget har du at lave? Jamen forhåbentlig ikke så meget, men jeg er jo vært her i vores business lounge, hvor vi jo har rigtig mange gæster i dag og er rundt og hilser på vores sponsorer og byder dem velkommen og sørger for, at folk føler sig godt tilpas. Så det er faktisk mest en værtsrolle, og så går jeg bare rundt og er nervøs, som jeg altid er, når vi skal spille. Jeg spiser ikke før en kamp, for eksempel. Jeg kan ikke spise noget før bagefter. Og det er ikke kun, fordi du ikke vil have bøf sandwich på, trøjet? Nej, det er det ikke. Altså, jeg kan simpelthen ikke overskue at skal spise, inden vi spiller fodbold. Sådan har jeg altid haft det. Nu tror jeg, vi står på stadions muligvis bedste pladser. Leo, du er stadions speaker på Jysk Park. Hvad er det for job? Jamen det er i øjeblikket jo ikke det mest muntre, fordi det ikke går så godt for holdet jo, men sådan er sport jo. Sidste sæson var jo jubel, det var det Torben af første division. Nu er det så bunden af Superligaen, det må vi tage med. Sådan er sport. Ja, Jack, nu tror jeg, jeg har tykket lidt af munden med det slik, du gav os lige før. Du står foran de her store skærme, hvor der er alt muligt på. Hvad laver du her? Jeg bestemmer, hvad der skal være på store skærmene ude på stadion, og hvad der skal på skærmen nede i loungen. Og der har jeg, lige nu der sender vi et direkte kamera ned fra vores sidelinje af, og vi har scorebordet klar til at køre. Og så har vi en reklameblok, vi har gjort klar hernede, til at køre her, hvis vi kører her om 10 minutter. Så der er lidt af hvert. Der er holdopstilling, den er vi også klar med herovre på DDR2. Så kan vi køre videoen herovre. Således der. Og så kører den derop. Så det er der er nok at holde styr på her. Der er nok at holde styr på. Og der er meget griner, det der. Her ved siden af midterlinjen. Kampen den går i gang om et kvarters tid. Ove Juhl, du er regissør. Det ramte jeg ikke. Ove Juhl, du er regissør hos TV3 Sport, der sender kampen i dag. Ja. Du er egentlig ret magtfuld, fordi det er jo egentlig dig, der begynder at bestemme, hvornår kampen går i gang. Hvorfor er det egentlig, at det er dig og ikke dagens dommer? Jamen det er jo sådan, fordi vi har jo et dejligt, dejligt stort event her, hvor med masser af tilskuere, og vi har nogen, der skal spille fodbold. Men så har vi også lige TV, der skal transportere det her live. Og den koordination imellem de her tre ting, ikke? Der står jeg, det kommer jeg til at stå for. Altså. Så det er sådan lidt hyggeligt, eller hvad skal jeg kalde det? Jeg vil kalde det, hvad det hedder, sådan lidt på deres præmisser. Jeg går ind, og så overtager jeg således, så det kommer til at passe. Men det er jo også sådan, flere ting, ikke? Det er, at vi skal starte til tiden, forhåbentlig. På grund af World Feed, man sender ud til både spilleportaler og alt muligt mærkeligt. Der er så, vi skal faktisk starte til tiden, og det prøver jeg at stå for. Så. Men ja, det er jo stadigvæk, så er det jo så også dig, der lige giver tegn til dommeren. Er det nu, eller er det om 5 sekunder? Ja, altså jeg koordinerer lidt med indløb og sådan noget. Det starter jo faktisk på 7-8 minutter før hele det her. Når det først bliver sat i gang toget, så kører det jo stille og roligt. Ja, så er der 2 minutter til kampstart, og nu er spillerne på vej på banen. Det er så også det sidste, vi får lov til at filme dem, fordi der er jo selvfølgelig rettigheder på den slags. Men vi er klar til derby her i Silkeborg.
Nu er der så pause i kampen Midtjylland, de får en 1-0. Imens kommentatorer, kameramænd og så videre, de er gået ind for lige at få varmen. Der er sådan pænt koldt i dag. Så vil jeg bare lige vise lidt, hvad der foregår heroppe på TV-platformen. Her sidder kommentatorerne i dag, og det er Jonas Schwarz og Peter Ravlund, der kommenterer kampen på TV3 Sport. De sidder her. De har et par forskellige knapper, de kan bruge til at mute sig selv til de forskellige ting. De har selvfølgelig deres headset, de har data. Så har vi det her, det er det, der hedder kamera 1 på TV-sprog. Det er det, der sådan filmer det store, det billede, der vel egentlig er i langt det meste af kampen. Og ved siden af har vi så det, der hedder kamera 2, som laver alle nærbillederne. Peter Ravlund, hvordan er din arbejdsdag? Så hvornår møder du ind? Hvor lang tid bruger du også på forberedelser og sådan noget? Jamen, forberedelser bruger vi os jo altid noget tid på. Men man kan sige, jeg havde Silkeborg senest, da de spillede i Parken. Det gør i hvert fald min forberedelse lige på Silkeborg er lettere, når man lige har haft deres seneste kamp. Men vi møder ind kl. 14.00. Her, hvor der er kampstart kl. 18.00. Det er normalt kutyme med tv. Vi skal igennem produktionen og den optakt, der nu er, inden kampen går i gang. Lige herinde, der er TV3 Sports studie, hvor Mads Laudrup og Kennedy Emil Petersen, de lige i øjeblikket bare sidder og ser fodboldkampen ind i. De har ikke så meget at lave, mens kampen er gået i gang. Vi har fået lov til lige at forstyrre dem. Mads, ja, som vært, så er det vel ikke under kampen, du har mest travlt? Jeg slapper primært af, jeg drikker noget vand og kaffe, og så spiser jeg noget slik. Nu sagde Kennedy Emil, det skulle væk, fordi I skulle komme herind, så han ville ikke have det til at syne, at vi bare står og laver ingenting. Så ser vi kampen der, hvis ikke vi vender os rundt og kigger ud der. Det er ikke sådan, I har et udpræget behov for at stå ude i kulden? Nej, ikke lige i dag. Det plejer at være meget fint i august, september, men nu er det vist også blevet oktober, så jeg tror, det er fint herinde. Ikke, Kenneth? Jo. Som de fleste jo nok har bemærket, når de har set kampe her fra Jysk Park, så alle sæderne, de har altså forskellige farver. Rød, grøn, hvid, gul, blå. Alle mulige forskellige farver på sæderne, og man skulle tro, at det bare ser lidt tilfældigt ud. Men det er der altså en grund til, fordi nu, når som kamp i aften, så er der altså ikke fuldstændig proppet på tilskuerpladserne. Og i stedet for, at alle sæderne de nu var hvide eller røde, jamen så ved, at de har de her forskellige farver. Det gør altså, at stadion egentlig på en eller anden måde ser fyldt ud, selvom det ikke er det. Og der er altså noget videnskab tilbage. Der er simpelthen også nogen, der plottet ind, hvor skal der være et hvidt sæde, hvor skal der være et rødt sæde. Så der er tænkt over den mindste detalje her på Danmarks nyeste, og efter min mening egentlig også et af de fedeste fodboldstadions, vi har i Superligaen. Brian Priske og Kent Nielsen, de er i gang med at blive interviewet, så vil vi gerne sige tak, fordi I gad at se med i vores lille kig bag kulisserne her på Jysk Park. Stadion er så småt ved at blive tømt. Der er lige stadig nogle Silkeborg-fans, der er i gang med at rydde op. Men ellers har vi ikke så forfærdeligt meget mere at vise jer, så tusind tak, fordi I kiggede med. Har du en idé til en person eller et sted, vi skal komme forbi, så skriv endelig til os. Derudover skal du huske at subscribe til vores kanal, og så må du meget gerne følge os på Facebook, Instagram og Twitter. Tusind tak, fordi du så med.